Kasper Kisum, din tredje kamp i Morten Børup-hallen som grøn i hjertet, og sejr nummer to. Det er en ganske fin statistik, du har fået det her. Det er dejligt. Så det var også godt at se, at hallen var med os hele kampen i dag, og der var god tænding på, så det var den perfekte søndag. Så. Og det er en god oplevelse for dig at prøve at komme til at være hjemmehold i Morten Børup-hallen. Ja, det var sgu dejligt. Og igen, Morten Børup-hallen, fantastisk publikum. Og så i dag, når det hele flasker sig for holdet også, jeg synes, det gjorde det i store dele af kampen, så bliver det ikke bedre med den opbakning og holdet, og det smitter af alle steder. Du spiller selv en rigtig flot kamp på venstre bak og selvfølgelig også i forsvaret. Er du ved at føle dig hjemme på holdet, selvom du ikke har haft så lang tid sammen med din holdkammerat? Ja, det synes jeg. Der er sådan fra træning til træning, så kan man mærke, at der sker noget der hele tiden. Selvom vi denne her kamp her har været lidt ramt af nogle skader på vores højre bak, så synes jeg, at vi får det til at fungere med højre hænder i bagkæden. Og det viser også lidt, at vi har lært hinanden at kende hurtigt. Og i dag, jeg tror, vi kører fire systemer hele kampen, som vi bare holder os til, og så er vi super disciplineret alle sammen, og så fungerer det. Så jeg vil finde mig godt hjemme på holdet, så det skal vi. Tillykke med sejren. Tusind tak. I'm lost.